Velkommen til Strik og Sludder. Se lige her, hvad jeg har fået den her uge. Jeg fik en pakke fra en af jer derude, som har lavet sådan et fint kort her, hvor der står Strik og Sludder på. Det er jo bare... Altså, det er en super intro, ikke? Ja. I dag, der sidder jeg herude i haven. Et helt nyt sted, ude i gårdhaven. Og jeg er lidt spændt på, hvordan det bliver, fordi... Der kan jo godt komme nogen, der går forbi ude på vejen og sådan noget. Jeg er jo ikke helt lukket inde her, men omvendt er der så varmt på terrassen, at jeg bare slet ikke kan holde ud at sidde deroppe. Og så vil jeg jo gerne bruge min gårdhave til det her, så nu må vi se. Det er en forholdsvis fredelig torsdag formiddag. Eller kl. 12. Lige netop nu. Kvart i 12, så kvarter begynder klokkerne nok at bimle lidt. Men det overlever jeg. Jeg kan starte med at sige, at jeg skulle jo have haft en hemmelig gæst med i dag, og det bliver ikke lige til noget, fordi den hemmelige gæst var nødt til at aflyse, fordi der kom en anden vigtig ting i vejen, men pyt med det, så gør vi det bare i næste uge, forhåbentlig. Nu får vi se. Men det betyder, det vil jeg lige starte med at sige, det betyder, at den lodtrækning, det garn, jeg lavede som præmie sidste uge i anledning af mit podileum, den kører vi først om en uge, så der er en hel uge mere, hvor nogen, der eventuelt ikke har set med i sidste uge, kan nå at sætte sig på, som hvis de vil være med i lodtrækningen. Men det skal I gøre i den episode, den forrige episode. Det her, det er min episode nummer 120, og det er nummer 119, I skal sende en kommentar til, hvis I vil være med i lodtrækningen. Velkommen alle sammen. I dag er det halvlunken kaffe, jeg gad ikke. Det her, det er også igen et af de der lidt mere spontane afsnit, hvor jeg sådan lige lynhurtigt fik samlet nogle ting sammen, og så sagde vi, hvordan det går. Det var lige nu, kunne jeg mærke. Og så blev det altså til lunken kaffe. I er jo havnet hjemme hos mig, som sædvanligt. Hjemme hos mig, jeg hedder Strik og Sludder, også, eller jeg hedder Henriette, og jeg hedder også Strik og Sludder på de sociale medier. Jeg sender hernede fra Rødby, ude fra min gårdhave, som jeg simpelthen bare er så glad for at være i. Og det fine ville jo have været, hvis jeg boede et eller andet sted, hvor der bare var fuldstændig bumstille. Det gør jeg altså ikke, og jeg vil bruge min have. Så jeg har sat mig her i dag. Det er jo meget, meget varmt, og Flora, som I kan se, er glad, fordi hun har fået lov til at være med, og jeg har husket at tage hende med i dag. Så hun har sat sig op imellem alle roserne og holder øje med, at jeg opfører morgen og siger, at det jeg skal. Ugens pottervær, det er jo min sommer, sådan en sommersag cardigan, som jeg har strikket for 5-6 år siden. Og jeg bruger den rigtig meget her om sommeren, sådan hvis det lige er en lille smule, altså bare sådan lige, det er varmt, men her i skyggen kan der godt være lidt luft måske, og så, ja. Den er strikket i noget garn, der ikke kan fås mere, men det er altså mere eller mindre det samme som materialet er lidt i stil med cotton wool, og hver gang jeg tager den på om sommeren, så tænker jeg, ej, jeg lige skulle lave et par stykker mere i nogle andre farver, så jeg havde noget, der passede til det, jeg går med nu. Og så glemmer jeg det igen, men altså, nu har vi jo fra næste fredag, hvor det er den første. I dag er det den 23. Det er Sankt Hans aften, jo ikke i dag. I dag er det den 23. Og om en uge, så er det den første. Og den første i 7. Nej, nu fik jeg lige ridset her. Om en uge, så starter Tour de France. Og der er sikkert en masse af jer, som godt er klar over det. Og så er der måske nogen, som ikke er klar over det. Men Tour de France har jo de første 3 etaper her i Danmark. Og det er jo en kæmpe, kæmpe, kæmpe begivenhed, som jeg selvfølgelig også skal følge med i. Og der har jeg besluttet mig for, at de 3 uger, som Tour de France kører, der skal jeg strikke på et eller andet helt specifikt. Og den næste uges tid vil jeg bruge på at gå lige og planlægge, og finde frem, og gøre ved, og slå op, og gøre klar, sådan så jeg kan være med fra turstart. Jeg er faktisk ikke sikker. Nu kører jeg jo Lilla Sommer sammen med Birte P. fra Garngal. Og jeg er i gang med noget forskellige Lilla strik, men jeg ved faktisk ikke, om jeg gider at strikke turstrik i Lilla også, fordi så bliver det måske lige lidt for meget Lilla for min smag.
Så hvilken farve jeg går efter, det kunne måske være, at jeg skulle gå efter noget gult. Nu får vi se, men på den anden side, hvis jeg skal lave sådan en, så skal det ikke. Nej. Så min næste uges tid, den vil jeg gå og planlægge lidt. Ja, selvfølgelig er der nogen, der skal slå græs. Pyt, det går nok over. Der vil jeg gå og planlægge lidt om, hvad jeg skal strikke som turstrik. Jeg har aldrig været med på noget. Jeg har aldrig været med til turstrik før. Se, nu har jeg lige lagt nylak på, og så sidder jeg allerede her. Og jeg ved jo, at både på Ravelry og forskellige steder rundt omkring på nettet, og sikkert også inde på Instagram, så kan man deltage i forskellige samstrikker, hvor det er turrelateret. Og hvis man er interesseret i det, så skal I selv lede efter det, fordi det har jeg simpelthen ikke været kvik nok til lige at tænke over og finde ud af. Men jeg ved, at Birte P., hun har jo noget Tour de Fleece, hedder det. Det er noget med noget spinde, hende og noget med en spindeforening, hvor de skal spinde noget garn i 3 uger, som er farvet ind i noget. Ja, hun har noget. Det kan I gå over til Birte selv og se. Hun taler jo om det i sin egen podcast. Garngal. Nu bliver jeg altså ukoncentreret på grund af den der skide græslåmaskine. Birte, hvad hedder du? Birte P. på YouTube. Ja, og så hedder du Garngal på Instagram. Så det er Birte P. på YouTube, I lige kan tjekke over og se, hvis I vil vide, hvad det er for noget turrelateret håndarbejde, hun har gang i fra den 1.7. Så sidder jeg både her og knækker negle, og min nye neglelak bliver flækket. Okay. Det var ugens follower. Så skal jeg da lige huske at skrive her. Det er jo lidt sat at sidde ude på en almindelig hverdag her, midt på dagen. Men altså, havde I været på besøg, I er jo hjemme, sådan kan jeg også sige. I er jo hjemme hos mig, det kender I rytmen hos mig, er, at det er som om I er på besøg hos mig i min have. Vi sidder sammen og strikker og sluder. Og gør vi det i en real life, så er der altså også alle mulige afbrydelser og alt muligt baggrundsstøj. Og det er bare sådan, det er. Jeg er blevet færdig med noget. Halleluja, jeg er blevet færdig med noget. Svær har jeg det altså ikke på, for det er simpelthen for varmt. Men jeg har jo været i gang meget længe med mit Colors and Squares Blankets, som er et design af Lise Frank, som har en profil inde på Instagram, og hun har også sine opskrifter lagt ud ude på Ravelry. Den har jeg været i gang med siden 2017. Og det består af, bliver hæklet på en nål nummer 3, og det er ren højlandsuld, alt sammen op fra garnudsalg. Og så er der jo sket hverken værre eller bedre, end at jeg simpelthen bare bliver røvtræt af at have de der. Jeg har haft 2 kurve stående med hæklede tæpper. Jeg har mange hæklede tæpper i gang, men 2 kurve, som jeg synes, du kunne simpelthen bare være nok. Nu gad jeg ikke have dem stående mere. Og det her tæppe kunne jeg bare mærke, det ville aldrig nogensinde blive til tæppe, hvis jeg skulle blive ved. Jeg gad ikke mere. Så jeg lavede om til en poncho. Og til efteråret, eller når det bliver lidt koldt, så kan jeg tage den på, så I kan se, hvordan det ser ud. Men det består af, det kan jeg lige tegne. Selve ponchoen består, ser sådan her ud. Det er en lang rektangel. Så folder man den sammen. Og syr den sammen her. Eller jeg har hæklet den sammen. Men så folder man den simpelthen sammen. Så det bliver til en poncho. Og det har jeg gjort. Det gør, at den på bagsiden så får den sådan en lige kant. Men den er super perfekt til, når man for eksempel sidder og bare skal have varme nakkestykkerne. Eller hvis man skal gå ud i haven, som jeg har tænkt mig at bruge den her til. Så sådan er den lidt ned over maven, men der er armene er fri, og så er den varmet. Og så varmer den hen over rygstykkerne. Og resultatet er simpelthen blevet sådan her. Jeg har sat frynser i,
Og da jeg var færdig, så opdagede jeg, at jeg har glemt den. Jeg har glemt lige det sidste, den sidste detalje her nede i midten. Så den skal jeg lige have sat på. Men jeg har sat frynser på hele vejen rundt. Og det der sker, det er, når man så tager den på, så bukker jeg den om, så den får en lille krave. Og det passer lige med en bredde på den hækling. Så nu har jeg bukket den om. Så den får en lille krave, og så ligger den sådan her. Og så går den jo ud over her. Og så er den lige til. Det må I se en dag, hvor det ikke er så varmt. Det er I med på. Jeg har bare overset, at når man tager den på, som jeg gør over hovedet, så alle de der frynser, de kryber jo op. Det kan godt regne ud, ikke? Stikker hovedet op gennem den her vej, så gør frynserne sådan her. Og jeg kan jo ikke nå mig selv om på ryggen, så det er mega besværligt at få frynserne til at sidde, som jeg, altså, til at hænge ned af ryggen, som jo egentlig var meningen. Men altså, det er som det er. Jeg er ret tilfreds med den. Og det er nogle perfekte efterårsfarver. Den sidder super godt på kroppen. Den sidder sådan tæt til over skuldrene, og så er der alligevel bevægelsesfrihed. Så ja, sådan kan et tæppe altså gå hen og blive til en poncho. Og jeg er tilfreds. Det giver mig for det første en, altså jeg havde simpelthen så meget garn liggende, der var reserveret til det her, som nu kan komme på plads, som jeg kan bruge til noget andet. Jeg havde også, det frigiver også noget plads i stuen, hvor der ikke står ruder. Jeg havde sådan en balje, jeg havde alt garnet i. Jeg får ryddet lidt op, og det er faktisk flere år siden, jeg sidst har lavet en poncho, så jeg var ret glad for, at jeg glæder mig til, at jeg skal begynde at gå med den. Jeg er tilfreds. Mere end hvis jeg havde skulle lade den ligge og vente på, at det blev til et tæppe. Altså, så nu ved jeg det. Nu gider jeg ikke lave flere tæpper. Sådan lige, jo, det gør jeg, men nu den, jeg har jo gang i nogle andre også på en lille nål, og altså, jeg vil egentlig skide gerne lave det tæppe færdigt, men altså, der har jeg kun hæklet sådan et stykke her, ikke? Nål nummer 3, det kommer jo til at tage en krig. Men altså, vi får se. Den næste poncho, som jeg så er ved at lave, som egentlig skulle have været tæppe, det viste jeg også i sidste uge, og jeg er faktisk forholdsvis tæt på at nå målet. Fordi det er endt her. Jeg har målt efter den her poncho, jeg lige har vist jer, at jeg skal bruge 4 lapper på den, altså på den smalle led, og 20 lapper på den lange led. Nej, det passer ikke. 4. Ja, lad mig sige det sådan. Det antal lapper, jeg har her, det er det antal lapper, jeg skal bruge, fordi der kommer også til at blive hæklet noget ekstra kant hele vejen rundt, som giver lidt ekstra afstand, så målene kommer til at passe. Så jeg er faktisk færdig med alle lapperne. Jeg mangler at hækle hvid kant på de sidste her. De skal lige have en hvid kant på. Og så ville jeg jo faktisk super gerne have haft en grøn, lysegrøn, saftig grøn farve til at hæfte det hele sammen med, men jeg er fast besluttet på, at jeg vil ikke bruge penge på nyt garn. Jeg vil bruge det, jeg havde. Så mit valg er faldet på cottonwool i denne her farve, der hedder 093. Og den er sådan, den er jo sådan lys gamle roser, kan man vel nærmest kalde den. Jeg har en anden en, der er gammel rosa. Den er fra Livinis. Jeg tror, det er Permins. Men den har jeg ikke nok af, så det bliver denne her, der kommer til at være kant rundt. Og jeg er meget spændt på at se, hvordan den bliver. Det vil jeg simpelthen arbejde målrettet på fra nu af, og så indtil den bliver færdig, forhåbentlig i løbet af weekenden, bliver den færdig. Så det her, det er simpelthen det, der er tilbage, inden jeg har poncho nummer 2. Og det bliver jo sådan en sommerponcho. Forårs sommerponcho. Og det betyder 2 færdige projekter. Og også igen rå mængder af garnnøgler, som kan komme på plads, og som ikke skal ligge og fylde mere. Og det er bare så dejligt. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har haft et super behov i år for at få fjernet noget af alt det, der bare har ligget. Jeg har ellers altid været tilpas med at have gang i en masse projekter, og det er en stadigvæk. Men
Det har irriteret mig lidt, der har ligget så meget rodet rundt omkring. Så nu kommer der lidt bund i det. Jeg har ikke tidligere gjort mig så meget ponchoer, men det vil jeg gerne, fordi jeg tror, det giver lidt nemmere, mere bevægelsesfrihed i forhold til, at jeg ikke rigtig har styr på min vægt. Så det der med at strikke ærmer, som så bliver lidt for korte, eller kravler op, eller lidt for stramme og sådan noget, så er det sgu nemmere med en poncho, så kan jeg sådan, ja, så kan jeg flytte mig ind, uden den strammer. Den sidder pænt, både at tage lidt på, eller tage lidt af, så sådan er det. Færdig poncho. Spørger du her? Jeg har ikke så færdig meget på programmet i dag, fordi der er ikke sket så meget siden sidst. Jeg får ikke lavet ret meget kreativt. Jeg tøffer lidt rundt, og det er jo havetid nu. Jeg passer min have, og jeg er meget træt, og ja, bla bla bla, medicinudtrapning og det ene med det andet. Så det betyder jo, at det går langsomt, men det er fint nok. Jeg kan sige, at jeg er faldet over en ny pottekollega. Altså, ja, hun har ikke gjort ret meget væsen ud af sig selv. Og det betyder jo, så lægger man sgu ikke rigtig mærke til det. Så jeg vil sige, hvis der er nogen af jer, der følger med hos mig, som har kastet jer ud i at podcaste selv, og som I, hvor I har, altså, hvor jeg ikke har lagt mærke til, at jeg lige har været inde og hilse på eller sige velkommen, så skal jeg altså pipe om det, fordi det er, nu er vi mange, det vil sige, det er svært at finde jer derude. Det er simpelthen fuldstændig et spørgsmål om tilfælde, om jeg lige falder forbi. Og nu faldt jeg forbi en, der hedder Helle Kær. Helle K. på YouTube, som er startet. Hun har udgivet sin første podcast, og det er super hyggeligt. Hun lyder umiskendeligt, som om hun bor i Jylland. Jeg mener helt bestemt, hun har en jysk accent. Ej, jeg synes, hun sagde, at hun boede tæt på Aalborg, eller hun, det var nemt for hende at komme til Garnhus. Så lurer mig, om hun ikke bor sådan i området omkring i Nordjylland et eller andet sted. Men tjek hende ud. Besøg hende. Og hvis der er flere nye derude, som jeg ikke lige har lagt mærke til, så sig til. Og husk, at hvis I gerne vil ud, altså hvis I gerne vil opdages, hvis I gerne vil ses, hvis I gerne vil have, at vi som seere lægger mærke til jer, følger med og kigger med hos jer, så er I nødt til at komme lidt frem i skoene. Det vil sige, bruge Instagram til at råbe op om, at nu har I startet en podcast. I er nødt til ligesom at for eksempel sende en hilsen ind på Instagram til os, som allerede er i gang med at podcaste. Gå ind og sig, nu har jeg startet min podcast, gider du besøge mig? Et eller andet, fordi ellers så kan det være enormt svært at lægge mærke til. Vi er så mange, så det kan være lidt svært at lægge mærke til. Ja, det var det. Jeg kan så lige sige, det I ikke kan mærke ved at bare sidde og kigge her, det er, altså jeg har dufter bare. Altså hele min have. Jeg kan simpelthen ikke lade være med at være stolt af mit eget arbejde, sådan som jeg knoklede sidste år. Fordi resultatet er præcis, som jeg drømte om, at nu kan jeg sidde her i en have, der er smækfyldt af dufte og farver. Den her, jeg sidder jo i det, jeg kalder den hvide have, der er kun hvide roser, eller hvide planter, og så er der den her rose, som hedder lykkefund. Den er sådan hvid, og så sådan lysegul, og sådan en mørkegul, og lidt orange inde i midten og sådan noget. Men det her, det er den hvide have, og her er, altså, hver dag så sidder jeg herude, så går jeg rundt og nipper lidt og nusser lidt og sådan noget, og jeg kan faktisk ikke forstå, hvad fanden jeg har, at det er mig, der har skabt det helt selv. Det betyder så meget for mig. I går var det årsdagen for min fars død, og det er jo hans til minde til ham, at jeg har købt en masse ekstra roser og har plantet rundt omkring. Og de er simpelthen i fuld spring nu med at dufte og blomstre. Og altså, der er nogle af dem, som de er hver for sig, alle roserne er hver for sig super skønne. Jeg har jo ikke købt nogen, jeg ikke synes var flotte. Men der er der nogle af dem, hvor de virkelig skiller sig ud som noget helt ekstra særligt. Og der har jeg købt en, der hedder Queen of Sweden. Det er sådan en lyserød, tæt, den ligner nærmest sådan lidt en bunderose, sådan en rokokorose. Ej, den er så flot, og jeg glæder mig til, den bliver stor. Da jeg satte roserne sidste år, blev jeg sgu lidt i tvivl om. Der synes jeg, jeg gjorde det sådan. Jeg har målt op og gjort ved, det passer nok fint, sådan hvor afstandsmæssigt og sådan noget. Men så i mellemtiden har jeg jo bygget lidt og flyttet lidt, og nu er jeg blevet færdig med haven. Det var jeg ikke der, da jeg satte roserne i efteråret.
Det kan godt være, at der er nogle af dem, der måske kommer til at stå lidt for tæt, fordi jeg tror, jeg har undervurderet, hvor meget de vokser og deres størrelse, sådan, når de bliver fuldvoksne. Så jeg ved ikke, til efteråret er der måske et par stykker af dem, jeg skal flytte igen, men altså, pyt nu med det. Jeg sidder bare her, og der er valmuer, der er tallerkensmækker, der er roser, der er fingerbøl og klematis, og lige om lidt, så har jeg en masse georginer, der springer ud, og jeg er bare, altså det er jeg glad for. Jeg er ikke glad for, og der er mange ting, I ved, som jeg kæmper med i mit daglige liv, men haven er med til at gøre, at det er lidt sværere, nej, slutter, at det er lidt nemmere at komme igennem det, der er svært. Ja. Ja, det var lige et sidespring. Pyt med det. For lige at vende tilbage til det her med ugens hemmelige gæst, så skulle hun jo have været med i dag. Og nogle gange så er det jo sådan, at så bliver tingene ikke til noget. Det er typisk næsten altid mig, der aflyser. Så det er ret det er sådan lidt usædvanligt, at det ikke er mig, der har været nødt til at aflyse, fordi jeg har været dårlig eller haft hovedpine. Men jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg håber da, at det kan blive til noget sådan inden for den næste uges tid. Og så optager vi en episode, som så vil ligge til jer klar fredag morgen, uanset hvornår vedkommende så kommer og besøger mig. Og vi er enige om, at der skal simpelthen bare pakkes. Hun skal pakke alt, hvad hun har af projekter og garn og ting og sager, og så skal vi bare sidde her og pludre og sludre. Og jeg er lidt spændt på, hvor i haven det kan betale sig at sidde, når vi skal sidde to mennesker i skyggen samtidig. Det kunne godt blive her. Og så kunne man jo godt håbe på, at der var nogen, der ikke slå græs. Ja. Jeg var lige ved at sige, at det er næsten mere sikkert. Nu er det tilfældigt, at der bliver slået græs i dag. Der er ikke nogen regler for, hvordan larmen er i byen. Men det er næsten større chance for ro på en almindelig torsdag formiddag, end der er en lørdag formiddag eller en søndag, fordi så er alle folk jo hjemme i haverne, og så bliver der bare larm med maskiner. Altså hernede, det er jo havemaskinernes mega. Det er kæft, de kører. Nå. Jeg kører jo lidt af sommer sammen med Birte P., som sagt, i 2 måneder, i juni og juli. Og det har været lidt svært, fordi jeg har ikke lige været så meget på. Og når man laver sådan en sammenstrik og laver et tag med et eller andet bestemt ord på, hvis det skal holdes i live, så kræver det, at os, som går i gang med det, virkelig er på hele tiden, og selv bruger det rigtig meget, og taler rigtig meget om det, også på Instagram, og det er jo, altså, ja, tiden går, og der sker en hel masse, og så kommer der noget i vejen, og så bliver den ene dårlig, og så sker der noget. Så vi har ikke, hverken Birgit eller jeg har været sådan, virkelig og frem i skoene og på tæerne omkring det her tag, men husk, hvis der er nogen af jer derude, der laver noget, hvor det er lille, og brug det tag og del det med os, så vi kan glæde os over det sammen, så den her farve den kan få lidt mere opmærksomhed i løbet af sommeren. Min egen plan. Jeg har jo gang i nogle ting, som jeg så lige synes er lidt for varmt at sidde med på den her tid af året. Og jeg kunne godt tænke mig, som sagt, at lave en til dem her, eller måske endda en sommertop mere. Fordi det er noget, der er nemt. Men så har jeg jo også den her drøm om at strikke juli. Og Kirsten har lavet den her juleopskrift, vi skulle strikke strømper. Helst nogen, der var lidt indviklet, så vi havde god tid. Der er lang tid til december. Og den skal jeg også lige bruge den næste uges tid på, lige at gennemtænke lidt mere. Om det er det, jeg vil, eller om jeg skal både lave nogle strømper og... Så har jeg jo øvrigt også en skovnisse, som jeg ikke har fået hæklet færdigt, så det kunne også være at skulle, men altså, ja, der mangler jo ikke ting at gå i gang med. Hvad skal I hækle? Nej, slutter. Hvad skal I lave i juli måned? Er I med på noget juli, eller er der nogle andre ting, I skal lave, eller et eller andet, I kan anbefale? Så stig til. Jeg er jo lidt tilbøjelig til at lave en scrappy striber nummer 3, fordi det er bare så nemt. Eller en knus, sommerknus af Elizabeth Judy. Den kunne jeg også virkelig, virkelig godt tænke mig at lave. Så det kunne godt være, det blev en af de to, og så sammenkørt med... Og så har jeg jo allerede glemt, at jeg skulle lave noget. Jeg har noget, jeg skulle lave til en gave.
Det er kommet lidt fra. Så det ligger og spørger lidt i baggrunden. Jeg er jo ikke så god til at lave det her med gaver og ting, der ligesom er en stykke pligt, men alligevel er det, fordi så er det noget, der skal tage præcedens i forhold til andet, som jeg måske hellere vil lave. Jeg er ikke særlig god til at lave hjemmelavede gaver og give væk til andre, fordi jeg laver kun det, jeg synes, der er sjovt lige her nu. Og ja, måske. Jeg har taget noget garn frem, fordi jeg jo hele tiden eller i flere måneder har haft lyst til at strikke en sommertop i helt neutrale farver. Og jeg har jo det her, jeg købte det her lækre, lækre garn fra, Anita, som har uldne lykkepiller inde på Instagram. Og hun laver sådan lidt, ikke voldsomt meget, men sådan i det små håndfarvet garn. Og der lavede hun sådan en total neutral. Da jeg fik den, havde den ikke noget navn. Sidenhen har hun givet den her indfarvning et navn, og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvad det er, fordi det har jeg ikke lige tjekket op på. Men den er meget neutral. Den er sådan flødefarvet med nogle spækkels. Lidt gult og lidt grønt og lidt auberginefarvet sådan over i det brune. Og den kunne bare blive så fin, som sådan en helt enkel sommertop. Og jeg har nemlig et par andre neutrale, som jeg også sådan ligesom kunne give med. Der har nogle andre farver spækkels. Og denne her, den er fra Etienne. Det er fra. Og så er der den her. Den er også fra Uldne Lykkepiller. Og det er en, hvor der er 50% merino og 50% silke. Men den hedder Fløde, Smør og Vanilje. Den er død lækker, og den kunne måske godt også være en kombination. Så jeg har sådan lidt forskellige til sådan en helt ny, eller helt lys. Så er der en rest op fra Bettina Anitas World fra det sjal, jeg viste i sidste uge. Ja, nu hænger det fast. No. Men det er sådan en også sådan en meget lys. Altså herude er det sådan lidt. Den er gullig. Sådan, den er faktisk vaniljecreme. Råcremesfarvet. Så er der en lille bitte smule spækkels i, sådan histepist. Så det er lidt det, jeg går efter. Og slå op til. Om det er det, der skal være mit turstrik, det ved jeg ikke. Nu kørte vi jo være topberedt hele foråret. Og det gjorde vi jo selvfølgelig, eller blandt andet fordi, at hverken Dorte eller jeg jo er dem, der strikker så hurtigt, at vi kan strikke en top og blive færdig med den, og nu at gå med den i samme sæson. Men det kunne være måske. August er jo også kendt for at være en varm måned. Så det kunne jo være. Og nu den her. Hvis jeg strikker en scrappy striber nummer 3, så skal den være pasform mere som den første, jeg lavede med de blå striber, end den anden, som var med de røde, lyserøde og grønne striber. Fordi den blå sidder bedst. Men den skal have lidt længere ærmer, fordi jeg kan godt mærke nu her, at det her med, jeg har haft tilbøjelighed til at lave, de kravler op, og det irriterer mig. Så jeg skal simpelthen lige give dem en skal lige helt herned til albuerne, i stedet for. De selvfølgelig er det rart med bare arme. Men jeg synes, det er irriterende, at de ender med at sidde sådan her. Så det bliver det, og det gør den blå og hvide stribe, jeg havde den på i sidste uge. Og den kravler også lidt op. Så der skal lige laves en lille bitte justering til. Lidt mere plads, sådan. Men ellers, og så vil jeg måske lave den lidt længere, så den kan gå til andet end kjoler. Men igen, det er rent tankespil, nu får vi se. Jeg har faktisk taget pind med, så det kan være, jeg slår op allerede i dag, hvis jeg får lyst. Og det bliver med Addis, enten de almindelige runde pinde, eller dem, der hedder Novel i nummer 4. Jeg har bare haft den. Jeg har den bare liggende, sådan en kuvert her. Og ja, jeg får helt lyst til at slå op lige nu her, men jeg skal være færdig med din poncho.
Så spørgsmålet er, om jeg alligevel lige... Det kender jeg jo godt, ikke? Man sidder med noget, man gerne vil være færdig med, men det brænder i fingrene. Det klør i fingrene for at slå op til noget, ikke? Og så er det i hvert fald stensikkert, at jeg skal have min nye maske på kør til at sidde i strikketøjet i hele juli måned. Fordi den passer. Jeg er simpelthen så glad for dem. Og jeg er nødt til at blære mig med dem igen. Det er jo dem, der kommer op fra Kreas bare, som har en Instagram-profil. Ja. Der er ikke så forfærdeligt meget mere, jeg kan sige nu, fordi igen, det er sådan lidt, det ligger lavt med det produktive. Og livet hernede går langsomt, stille og roligt, det tager det fra dag til dag. Som sagt, min far han døde i går for et år siden, og det er egentlig, det er ikke fordi, jeg har følt, at jeg er sådan... Jeg svælger ikke i det, og det er ikke fordi, det har væltet mig, eller jeg har ikke været sådan særlig påvirket af det. Men jeg holdt sådan lige i går lidt fokus på at minde sammen og kigge lidt ekstra på roserne. Ekstra var ekstra glad for, at bilen holder hernede hos mig. Og ja. Tiden går jo. Og tiden, den sådan, den hele over mange ting, men altså... De ting, man ikke kan ændre på, den kan man lige så godt lade være med, og det nytter ikke noget at svælge i det. Jeg kan egentlig ikke finde på ret meget andet at sige, andet end at de som sagt er det i aften, at det er sankthans. Og jeg har besluttet mig for, jeg har jo for nogle, jamen, altså allerede inden jeg flyttede ind på det hus, jeg bor i her i 2016, der arvede jeg sådan en lille Weber-kuglegrill, sådan en mini-bordmodel. Og jeg har aldrig nogensinde brugt den, fordi jeg egentlig... Et eller andet sted synes det er overkill at tænde en grill kun for mig alene. Opvarmning af kul og alt muligt. Og I ved jo godt, jeg er ikke særlig vild med at... Altså, madlavning interesserer mig ikke det store og sådan noget. Men jeg overvejer, om jeg skulle tage den frem og sætte den her. Fordi der er ikke noget her opover. Nu er der jo en par sol, men den bliver jo slået ned i aften. Og så bruge den som sådan et lille bålfad. Og så tænde mit eget lille Sankt Hans-bål her. Og så sidde her og hygge mig. Indtil det bliver mørkt. Jeg har købt nede i Aldi i denne her uge her, eller sidste uge, så jeg, de havde sådan nogle her. Den her, der lå, der er sådan en her, der lå tre af sådan nogle nede i, så man kan altså fylde den op tre gange. Og det er selvfølgelig myggelys. Og de havde forskellige farver, men hvis den skal passe ind i den hvide have, så valgte jeg jo den grønne, fordi de havde ikke nogen, der var hvide. Man skulle i hvert fald ikke være blå eller lysrød. Dem har jeg sat her. Og så kunne jeg jo sidde her og fejre mit eget lille sankthans. Kunne det ikke være hyggeligt, når nu der er? Jeg plejer ikke at gå op i sankthans som sådan. Det er sgu, altså. Det gjorde vi, da børnene var små. Og der på et tidspunkt kan jeg huske, jeg ved ikke, hvordan det er i dag, men det må man jo selvfølgelig ikke. Men da børnene var små, der kom der lige pludselig en trend. Og det kan jeg faktisk huske, det var en gang, da vi var hernede i, vi var i sommerhus i Marielyst. Der blev det pludselig mægtigt moderne at fyre fyrværkeri af. Og det var ikke noget, der var et hit hos børn, og jeg er heller ikke særlig vild med det. Så gik det, så droppede vi lidt det der med at tage ud og fejre Sankt Hans uden for huset. Men det må man jo ikke i dag, så man kan sige, at det problem er løst. Nu kan jeg ikke finde på mere at sige. Så jeg vil bare sige tak, fordi I besøger mig. Og husk at komme igen, for lige at sige, det gør I jo selvfølgelig. Ja, tak fordi I besøger mig. Vi ses om en uge, og forhåbentlig med en hemmelig gæst. Og om en uge, så varmer vi op til Tour de France. Og det glemte jeg at sige. Jeg kunne måske godt få lyst til at sætte gang i et eller andet. Skal vi lave det her sammen hele juli måned? Men altså, hvis jeg både skal have holdt fast i lille sommer og juli, så kan jeg ikke også holde styr på et tag, der handler om Tour de France. Så en af de andre podcaster, eller en af jer derude, som har lyst til at sætte gang i et eller andet Tour de France-relateret, så sig til, fordi så er jeg med på den, så følger jeg med på sidelinjen og hæpper og deler og reklamerer. Det vil jeg gerne. Ja, jeg kan ikke finde på mere. Jeg ved, der plejer at være sådan en ramse med alt muligt, og det har jeg glemt. Så rigtig, rigtig god Sankt Hans. Eller det vil sige, nej, når I kigger med, så er Sankt Hans jo overstået. Men rigtig, rigtig god weekend.
Vi får det jo meget varmt, så vidt jeg kan forstå. Så hold jer i skyggen og pas på, at I ikke bliver forbrændt. Og så ses vi om en uge. Tak fordi I ville besøge mig. Hej hej.